Tillykke med det nye kort, så jeg kan fortælle dig lidt om, hvad man kan bruge det til. Du kan blandt andet bruge det til at hæve kontanter i vores pengeautomater. Du kan også hæve i andre bankers pengeautomater, så koster det typisk 8 kroner. Du kan også bruge det i stort set alle supermarkeder og forretninger, og du kan også bruge det til at købe på internettet, f.eks. i apps. Det er faktisk lidt ligesom et dankort. Du kan bare ikke bruge flere penge, end der står på kontoen. Mm. Så skal vi tale lidt om sikkerhed på kortet. Fordi med det her kort, så er der jo faktisk andre, der kan få adgang til dine penge på kontoen, hvis de får fat i kortet. Så du må aldrig udlevere kortet til andre. Du skal heller ikke fortælle andre, hvad pinkoden er. Og det er også en rigtig god idé at opbevare koden et andet sted, end hvor kortet er. Så ikke der er nogen andre, der kan få fat i det. Din mor og far har adgang til at se, hvad der sker på kontoen undervejs, hvis du bruger kortet. Og hvis du er i tvivl om, om du må bruge kortet for eksempel til at købe spil i apps osv., så kan du altså spørge din mor og far, så er jeg sikker på, at de hjælper dig. Hvad hvis kortet bliver væk? Jamen, så skal du sørge for med det samme at ringe til telefonnummer, der hedder 70 15 81 00, og få spærret kortet. Fordi det er vigtigt, at så ikke der er nogen andre, der kan hæve penge på kortet. Hvad hvis jeg glemmer koden? Jamen, så kan du ringe til det samme nummer, som jeg lige sagde før, og så kan du få genfremsendt den samme pinkode med posten, og så går der så nok lige en uges tid eller to, før du får koden. Rigtig god fornøjelse med dit nye kort.